Velkommen til Sælger TV episode 19. Jeg hedder Leif. Og jeg hedder Leon. I dag skal vi tale om noget med pipeline. Yes. Hvordan får jeg mere styr på min pipeline? Ja, hvordan får jeg noget bedre kvalitet ind i den? En pipeline, hvis vi bare lige sådan starter, for jeg ved, der er nogen derude, der ikke engang ved, hvad et CRM-system er. Undskyld. Hvad er en pipeline, Leif? Jamen, pipeline er jo det sted, hvor vi prøver at registrere, hvad har vi af muligheder, hvad har vi af tilbud. Og pipeline, det er jo sådan en pipeline er jo egentlig en olieledning, hvis du tager sådan helt fundamentalt et rør, hvor der løber et eller andet igennem. Så kan man sige, så handler det lidt om, at vi tænker ved, at vi har nogen, hvor vi kun har den ude, og sådan lige, nå, det kunne være interessant at høre om, helt ned til bunden, nu bliver det til en order. Ja. Så det er det, vi mener med en pipeline, at man styrer noget hen mod et eller andet flow. Man kan sige, det starter med, at set fra... fra den ene side her, at kunden siger, jeg kunne godt tænke mig at høre om sådan en iPad, hvad koster den? Og så på et eller andet tidspunkt, så har vi noget rigtig dialog, og så har vi noget tilbud, og så har vi noget, noget forhandling, og så er der forhåbentlig en ordre og en afslutning. Så det der flow pipeline, det er jo flowet fra kunden viser interesse, til vi får afsluttet med salg eller ej. Ja. Ja. Og det kan jo tage 10 minutter, det kan tage 10 år. Ja. Så det afhænger, om du sælger tyggegummi eller... Storebæltsbruger. Jo, eller om du ser sælger TV, eller ikke ser sælger TV. Det er rigtigt. Yes. Det er faktisk mest væsentlig faktor, vil jeg bare sige. Det vi tager udgangspunkt i dag, Lian og jeg, det er, at, og nu peger jeg lige ned her på den her iPad, det er fordi, vi kommer til at dele nogle screenshots med dig, det er, at jeg har lavet sådan en guide med, det er faktisk en, jeg lavede for mange år siden, da jeg var i IT-bank. Genbrug. Ja, fordi jeg synes, det der går lidt igen, det er, når vi snakker med sælgere, så siger jeg synes, det er lidt svært, og de springer fra den, og jeg troede faktisk, den her, den blev til noget, den blev overhovedet ikke til noget. Nogle gange er der overhovedet ikke nogen ordre, nogle gange så bliver bare rykket igen. Ja. Og det der lidt af ideen i Sælgetv episode 19, det handler om, at vi prøver at dele nogle af de spørgsmål, som vi mener, man kan prøve at stille for at gøre kvaliteten af pipeline bedre, kvalificere den mere, og det handler jo både om, og finde ud af, er der overhovedet nogen sag eller ej, men også når vi begynder at komme ned i pipeline, begynder at have de forskellige stadier, kan vi så finde ud af, har vi fat i de rigtige sådan ting. Så det er egentlig det, vi vil gøre. Jo, og bruge tid på de rigtige ting, altså så vi får solgt, får noget af vores mål. Det er, jo er der nogen i min organisation, jeg er nødt til at få involveret i salgsprocessen? Ikke? Så det vi gør nu, det er lige at prøve at løbe lidt igennem, og den er egentlig bygget op på den måde, der er sådan nogle idéer til spørgsmål til beslutningstager og influenter. Der er nogen, hvor du kan stille spørgsmål til produkter, services og løsninger. Der er nogen omkring spørgsmål til økonomi. Der kan være noget omkring tidslinjen, og så runder vi lige af med den sidste, der hedder, nu skal vi altså have snøret den der sæk og have ordren i hus, ikke? Vi kommer til at dele de her screenshots screenshots også, så du kan følge med undervejs. Men lad os starte med det her med idéer til spørgsmål til beslutningstagerne forventer. Hvem er egentlig den endelige beslutningstager, Leon? Hvorfor er det vigtigt? Jeg sidder og snakker med en, der er funktionschef eller... Jamen, det er vigtigt, fordi mange sælgere faktisk glemmer at stille spørgsmålet. Også for at holde den gode tone. Altså ikke, jeg vil ikke underkende dig ved at antage, at det ikke er dig. Så jeg tror nogle gange stiller vi ikke spørgsmålet. Det er bare for, jamen, det tror jeg, det er rigtigt. Fordi vi tænker, at det er nok ham, og hvis jeg spørger, og han siger den anden, så bliver nok sur eller sådan noget. Hvordan kan man så spørge til det? Men det er jo vigtigt... Hvorfor er det vigtigt? Godt, spole lige tilbage. Ja. Nej, det er vigtigt, fordi... Og det, jeg skulle svare på nu, det er vigtigt, fordi jeg oplever, at da jeg var yngre sælger, du har sikkert også oplevet det, og du har sikkert også oplevet det, da vi var yngre sælger, urutineret, der selv vi havde rigtig gode møder, jævnfør vores episode, forrige episode 18, var det vist? Rigtig gode møder, men det blev ikke til noget, vi talte med den forkerte. Mm. Så det er selvfølgelig vigtigt, fordi vi nogle gange kommer til at møde en flink person, der gerne giver kaffe. Vi bruger en time på transport, 2 timer på møde, en time på forberedelse, så vi brugte en halv dag på at tale med den forkerte om noget, som han aldrig nogensinde kommer til at købe, fordi han må ikke. Ja. Så derfor er det vigtigt. Måden, vi kan spørge på, og det skal nok starte, før vi sidder ude på mødet, specielt hvis vi kører tværs over landet. Der kunne man jo for eksempel lytte til vores podcast, hvis man kører tværs over landet. Det er en helt anden ting. Mm. Man kan jo dybest set bare sige, Leif, jeg vil meget gerne mødes med dig, og lad os finde et tidspunkt i kalenderen. Jeg skal lige høre ud over dig, hvem træffer så beslutningen. Mm. Altså, så vi ikke nødvendigvis antager, at du nok ikke gør det, hvis du så ind på den forsikre side. Men jeg kan også være lidt mere kontant. Det er der faktisk mange sælgere, der kan få rigtig meget salg ud af, og sige, Leif, det vil jeg meget gerne. Er det dig, der beslutter? Yes. Fordi jeg synes jo, at spørgsmålet, er det dig, der beslutter, det er jo ikke et nedladende spørgsmål. Det er jo bare et, det vi kalder voksen-voksen spørgsmål i kommunikationsterminologi, hvor jeg bare
prøv at afdække, jamen, er det dig, eller er der andre, der skal med, eller hvordan er situationen? Ja. Hvis man ikke vil sige, er det dig, der beslutter, så kan jeg gøre det lidt mere blødt, og så kan jeg sige, det vil jeg meget gerne, glæde mig til at se dig. I skal hvem træffer jo beslutningen, hvis vi når så langt. Ja. Så har vi afdækket alle muligheder, men du skal stille spørgsmålet. Ja. Man kan også, det her står der også som eksempel på spørgsmålet, det er, at man kan jo måske også pakke den lidt ind ved at sige, lad os nu sige, at man sælger en løsning, hvor man ved noget teknik, noget økonomi, så kan man jo spørge og sige, Leon, inden vi nu mødes, vi har erfaring fra andre kunder, at der kan være nogle andre beslutningstagere, når det gælder økonomi, mm. og så er der nogle af dem, der skal implementere tingene. Har vi alle med i den her fase her? Ikke? Jo, vi kan sige det ud fra ens erfaring og det impact, løsningen har på organisationen eller på økonomien. Så kan man jo sige, jeg tænker et produkt eller en løsning af den her størrelse, det vi taler om her, der tænker jeg, ud over dig, så er der nok også nogle andre, der skal have noget, ja. Skulle sagt. Hvem skal vi ellers invitere til første møde? Hvem skal vi tale med? Hvem skal adressere i tilbud? Mm. Altså, og folk svarer gerne. Ja. Ja. Vi spørger bare ikke nok vores branche. Mm. Mm. Et andet godt spørgsmål, det kunne handle om, hvem der rent faktisk skriver indkøbsordren under. Man siger, igen, det skal ikke være, hvad har du blik med, og så har jeg lakken og alt det der. Det handler jo faktisk om lige at få afdækket, er der andre, der skal ind over den her beslutning i forhold til, at det kunne være, der skulle diskuteres betalingsbetingelser. Mm. Nu om dagen er det jo ikke ualmindeligt, at der kommer sådan en indkøbsafdeling ind over. Og det kan man sige, det kan vi enten sidde og vente på, og så bliver det sådan noget med, du skal føre det ved arbejde, hvor der er 200 dages betaling. Mm. Hvis vi nu upfront spurgte ind til sådan nogle ting, så kunne vi jo forholde os til den, på de her ting, ikke? Mm. Der kan også være noget omkring andre nøglepersoner end forældre, der kan påvirke den her beslutning. Og så sidst men ikke mindst, så kan der også være nogle brugere. Yes. Ja, spørg ind til dem også. Og igen, det kan jo handle lidt om, at vi kan prøve måske at skubbe til nogle af de brugere. Vi kan få noget information fra dem. Det kan også være, at vi kan lade dem prøve produktet. Yes. Ja. Og vi kan efter første møde, hvor vi ikke forventer at sælge, lave møde nummer to, hvor vi taler med nogle af brugerne og hører, hvad deres situation er. Fordi når Leif siger noget om sine brugere, så kender han ikke den fulde sandhed, for han sidder ikke med hænderne nede i boldlejen. Mm. Så når vi taler med brugerne, så har de måske et andet billede. Det kan selvfølgelig være med til at forvirre processen hos kunden, men det er jo også med til at give et mere retvisende billede af, hvordan løsningen skal være, så vi kommer med den rigtige løsning, som brugerne køber ind på. Ja. Man kunne faktisk ligefrem opfordre indkøber til at involvere brugerne og sige, jeg synes, at før vi beslutter noget, for jeg kan høre på det live, at der er nogle ting, du er lidt i tvivl om, og det kan jeg godt forstå, for du sidder jo på 5. sal, og de andre står nede i maskinhallen. Skal vi ikke gå ned og spørge dem? Mm. Det gør jeg da tit. Jeg siger, skal vi ikke invitere sælgerne og høre, hvad de siger, når vi skal lave salgstræning? Gud, det var da en god idé, siger Sal. Ja. Som om det var oraklet, der kom med det her. Men det er jo virkelig meget, meget simpelt. Det er bare at sige, du ved en hel masse. Samlet ved I nok det hele. Lad os da høre de andre. Mm. Det er jo god involvering også. Ja, du får du meget hurtig traction på projektet, fordi at folk glæder sig til at komme i gang, fordi så får vi en ny maskine, der kan lide, ej, hvor fedt, og han lyttede til os. Ja. Ja. Mm. Næste række kan man sige, af spørgsmål, idéer til spørgsmål, det handler om, hvordan vi kan stille spørgsmål til produkter, til services og til løsninger. Og det grund til, at jeg synes, det er en god idé at stille det her spørgsmål, det er, at der kan være en fælde i, at vi meget hurtigt bare begynder at tale om vores eget produkt. Nu skal du se, at læreren, den har fire hjul, og den kan jo lave sådan nogle ting. Ikke? At vi hurtigt forelsker os i vores eget produkt, og det er jo kun typisk ved trække på, medmindre man sælger en iPhone eller noget, så handler det mere om, at de vil løse deres egne problemer. Så derfor tror jeg, det er en rigtig vigtig del. Sådan, det kunne være noget med at spørge ind til, har kunden rent faktisk stillet helt specifikke krav til dit produkt, eller din service eller en løsning? Det kan være noget omkring teknik, det kan være garantier, det kan være implementering, det kan være driftomkostninger. Altså, er der sådan en, har vi rent faktisk spurgt ind til de her ting? Det kunne også godt være, at man skulle spørge kunden, har I rent faktisk lavet en investeret kravspæk? Det kan være, det er en del af udbudsmateriale, hvis det var det, men ligger der nogle dybere tanker bag de her ting? Jo, og fidusen, vi har spurgt ind til det, er jo også, at vi ved, at kunderne vil efterspørge det på et tidspunkt. Vi lige skal tage det op front, som du også var inde på før. Ja. Fordi det kan jo være, at vi finder ud af, at det er slet ikke et rigtigt produkt, eller at vi får adresseret nogle ting, som faktisk er vigtige for kunden, som vi kan hjælpe ham med, så vi står stærkere i vores salgsproces. Ja. Ja. Og meget af det, du nævner her, Leon, det handler jo også lidt om, at det kan godt være, at vi ikke har det lige nu, og derfor, det er ekstra arbejde. Men når du har lavet det en gang, det gælder for alle de her spørgsmål, vi kommer med. Når først du har lavet det materiale, du skal bruge til de her ting, så vil du bruge det igen og igen og igen. Ja. Der kan også være noget med, om kunden har stillet krav til referencer, testinstallationer, proof of concept,
Altså, er der andre? Skal der være en workshop? Kan vi lave sådan en kravspæk workshop og sådan nogle ting? Igen, spørg ind til det. Det kan være, at de slet ikke har tænkt over det. Det kan jo være, at du kunne hjælpe med at facilitere sådan en slags mini-workshop. Og ja, du skal selvfølgelig investere noget tid i det, men det, igen, det er jo en måde at komme ind på livet af kunderne. Det, jeg synes, hvis jeg lige må lave sådan en kort time-out her, det, jeg synes, er det bedste ved de spørgsmål her, du har lavet materiale på, det er jo, at jeg som sælger fremstår langt mere professionel. Yes. Jeg sidder for kunder og siger, jeg må gerne hjælpe dig. Jeg har erfaring for, at der er en masse spørgsmål, der skal afklares. Kan vi lige tage en dialog om det? Fordi så kommer vi hurtigere retning af, om jeg kan hjælpe dig, og vi finder den rigtige løsning. Altså, alene det, vi talte i forrige afsnit om det der med tillid, men det er også med til at øge tilliden og troværdigheden, at sælger tør stille spørgsmål, også nogle af dem, der går lidt tæt på, hvor nogen måske vil sige, jamen det der, det er meget vigtigt for os, kan du det? Nej, ikke helt, men vi skal nok finde en løsning. Altså, at man som sælger kommer til at fremstå som den ærlige person, man er, i stedet for bare, at det fikser vi lige i en ruf. Mm. Ja. Specielt også lige det her med kundecases, vil jeg nævne, det er, at det er utrolig effektfuldt, hvis man kan lave paralleller til andre kunder, man har hjulpet. Enten at man kan nøjagtigt se sig selv i den her kunde, eller man kan genkende til andre problemstillinger. Det kan være en anden branche, men samme problemstilling har. Det virker utrolig stærkt, hvis man kan tale omkring de her ting. Husk også her igen, tænk på, om der er andre nøglepersoner eller influenter, der kan påvirke den her proces. Det kan jo være, at nu nævnte du at involvere sælger, men her, når vi snakker, kan man sige, produktteknik og sådan nogle ting, er der nogle supporter, er der nogle driftfolk, er der nogle teknikfolk, vi skal prøve at involvere, som rent faktisk kan komme ind og blive en del af processen, der skubber det i din retning. Det kunne også godt være sådan noget med, at hvis nu kunden ikke har stillet specifikke krav til det, kan du så understøtte de her elementer proaktivt? Mm. Jeg har snakket lidt om, men kunne man rent faktisk levere sådan en skabelon og sige, når du nu skal i gang med de her ting, har du gjort dig de her overvejelser? Ja. Har du lavet det her checkliste? Fordi vi ser faktisk, at implementeringen går bedre, hvis man har lavet det her forarbejde, ikke? Så kommer vi til sådan en meget klassisk ting i salgsmæssig sammenhæng, som jeg stadigvæk ser mange sælgere glemme. Det er det her med tilbehør. Altså, der er noget mere salg i det, der kan være noget opsalg, der kan være noget mere omsætning. Men det her med, at gør vi løsningen bedre, vi trods alt at huske, at nu har du altså købt den her fine en her. Vi har faktisk den her ekstra lille dims her, du kan købe, der gør det produkt bedre. Altså, vi har snakket mange gange om det her, men det er jo, når vi nu alligevel laver det her. Vi skal ikke lave, det har vi også snakket om tidligere, vi skal ikke lave 50.000 varianter, men det her med at have nogle ting, som gør løsningen bedre. Ikke? Jeg havde faktisk et eksempel på en kunde i går, en rådgivningsvirksomhed, som har nogle ydelser, hvor de rådgiver omkring kommunikation. Og de vil gerne sælge video som en del af deres kommunikationsstrategi til deres kunder, men kunderne har ikke efterspurgt det. Mm. Og så siger jeg til dem, hvorfor efterspørger kunderne ikke? Jamen, det er nok, fordi de ikke ved, at vi har det. Og fuldstændig klassisk, så er der en sælger, der ringer ud til en kunde, den dag jeg er der, siger til kunden, som en del af strategien foreslår jeg også, at vi taler video. Kunden siger, det vidste jeg ikke, I lavede, og kunden køber. Ja, klassisk. Mm. Den sidste ting, jeg lige vil nævne under det her med idéer til spørgsmål under produkter, services og løsninger, den handler om, er der noget indhold, og der mener jeg jo content, som rent faktisk kan forstærke oplevelsen af dig som leverandør. Det kan jo handle om, at hvis man taler om et emne, så kan det være, at du har lavet et bloglæg for 6 måneder siden. Det kan være, at man har lavet en video, en guide, som forstærker de her budskaber. Og det kan jo både bruges, som man kan sige, under mødet. Det kan også bruges undervejs. Mm-hmm. Hvis det er nu en kunde, I har nok alle prøvet at have det der med, at der er en kunde, der siger, det lyder super interessant, vi kommer ikke til at kigge på det før næste kvartal, næste år. Jamen, så kan du bruge content til sådan at holde gang i debatten. Og så, det kan være, at man ligefrem opfinder content. Mm-hmm. Kunden har nævnt noget med det der, det var vigtigt for ham. Hvis du går hjem og laver noget indhold, der understøtter det, og gør det ikke sådan noget, jeg har lige været til møde med Leon Birdie. Det gjorde ham videosælgeren faktisk. Han sagde, at nu går jeg ud, og så laver jeg noget content om video, og så hver gang jeg taler med kunden, siger jeg, hørte lige lavet noget content om, hvorfor man skal bruge video. Ja. Det virker super smart. Ja. Jeg har selv oplevet det i, vi har hjulpet Stof Erhverv en del, at de faktisk har brugt det meget målrettet til at sige, at hvis vi har nogle cases, hvor vi kan se, her der har vi brug for at gøre kunden ekstra tryg, så kan det jo være, at vi skulle gennem at lave noget indhold, som vi rent faktisk delte med kunden. Mm. Ja. Næste ting, vi skal snakke om, Leon, det er jo det et spørgsmål til økonomi. Og økonomi er meget vigtigt. Det siger kunderne. Ja. Ja. Hvad kunne man starte med som et helt fundamentalt spørgsmål, når vi snakker økonomi? Jeg ved jo godt, hvor du vil hen. Nu driller jeg lige live. Man kunne starte med at spørge, hvad får du ud af de kroner og øre, hvis du skifter leverandør? Nej, vi vil gerne tage et udbytte. Jamen selvfølgelig skal vi på et eller andet tidspunkt finde ud af, hvad er budgetrammen. Ja. Vi har talt om det før, og jeg er meget fortaler for, at når vi sælger ting, der ikke er på
udbud, eller er tæt på at være udbud, så skal vi ikke tale pris og økonomi, før vi kommer langt hen i processen, fordi vi skal kunden til at se alle de fordele, der er, alle de ulemper, der er i dag, så han gør sig en eller anden idé om, hvordan økonomien ser ud lige nu, altså hvad han går glip af, hvad han mister. Ja. Men selvfølgelig skal vi spørge til budgetrammen. Ja. Og nu laver jeg lige en afstikker i forhold til nogle af de tidligere episoder, vi har haft med, hvordan kan man sådan syreteste, er der en sag, er der ikke en sag, hvor langt er kunden, hvad snakker vi om, at når de siger, at de har nogle penge at bruge, er det så 20.000 eller 200.000, ikke? Men man kan jo sige, det handler måske mere om, at på et tidspunkt, så er det jo en god idé at finde ud af, hvor er vi henne med de her ting. Jeg oplever selv nogle gange, at der er nogle kunder, der selv åbner ballet med at sige, hvad koster det? Ja. Og der prøver jeg lidt at skubbe den tilbage og sige, i stedet for det handler om, hvad jeg koster, så igen, et, værdi, hvad du får udbytte, to, lad os nu høre, hvad kunden rent faktisk tænker, de har at bruge penge på de her ting. Og lige det tema kan du muligvis høre om, måske næste uge. Præcis. Yes. Det er mega sælge pris. Ja. Ja. Så kan det jo være sådan nogle, igen nu er vi i spørgsmålskassen, når det gælder økonomi, sådan noget med, er der ude penge på det her års budget? Ja. Hvis vi sidder sådan lidt, vi er midt året, vi er lige gået hul på Q3 og sådan noget ting. Og det handler jo ikke om, at du ikke skal så sige, nå, hvis der ikke er penge i år, så gider jeg ikke snakke med dig. Men det handler jo lidt om, hvor hårdt skal du trykke på de her ting. Ikke? Så er der noget omkring ROI-beregninger. Yes. Hvad står det for? Lian? Return on investment, det er et meget fint ord. Ja. Det betyder, hvis du putter 50.000 i, hvornår har du så mindst fået de 50.000 tilbage? Altså, hvor lang tid går der, før din investering kommer tilbage? Det er også et område, som jeg synes, mange forsømmer. Nok fordi det er svært. Hvis du sælger nye kaffemaskiner, så kan det være svært at udregne en ROI, fordi det er mere bare den gode smag, vi gerne vil have. Og det er svært at er det 200.000 værd, eller hvad er det? Men rigtig mange gange kan vi godt sætte tal på. Ja. Og om ikke andet, så nu når du lige trækker med kaffe, jamen så skal du da i hvert fald, hvis ikke du kan lave en økonomisk regning på den, så skal du netop sørge for at slå på den mere bløde i det. Ja. Gladere medarbejdere, god lige stemning, leverandøren får en god oplevelse. Jeg tænker, at dine kunder, der kommer på besøg, alt det her. Ja. Ja. Så ROI er jo selvfølgelig væsentligt, fordi hvis ikke der er en ROI, altså hvis ikke der er en return on investment, så er der heller ikke nogen investment. Der er ikke nogen, der betaler penge, uden at få dem tilbage. Men vi skal tale om tiden, der går. Ja. Ja. Sidste spørgsmål, eller de to sidste spørgsmål i forhold til det her med økonomi. Jeg tager lige den sidste faktisk først, og det kunne man altid diskutere, om vi skulle starte med det spørgsmål. Lad os selvfølgelig lidt grin med det, men det handler lidt om kundens kreditværdighed. Er du i Ribas? Jeg spørger dig. Ja, fordi så er der jo en grund til, at vi fortsætter mødet. Nej, men det handler jo lidt om det her med, at man kan sige, det andet spørgsmål, jeg havde, det var sådan noget med, vil kunden betale kontant? Er det leasing? Ja. Fordi det kan jo give, det kan fjerne noget fokus fra pris, ved at sige, hvis kunden ellers er indifferent på overfor, om man skal betale kontant eller leasing, men måske rent faktisk, det er faktisk helt fint med sådan en driftstankegang, så kunne det jo være, at vi kunne få fokus over på, at så handler det jo ikke om, at du skal give 200.000, så handler det om, at du skal give 12.000 om måneden. Og der synes jeg, det er en meget vigtig pointe, fordi jeg oplever, at stadigvæk mange af mine kunder, de har, en leasingpartner, men deres kunder ved ikke, at den her ydelse kan leases. Nej. Altså, at det er hovedet en option. Så de ser de 250.000 kroner som noget, de skal grave frem. De ser ikke de 12.000 om måneden som en mulighed. Mm. Så alene for at opdrage på markedet, er det vigtigt at tale om. Ja. Og du skal selvfølgelig overveje, om hvis du ikke allerede gør det i dag, kan jeres produkt rent faktisk gælde ud med en ting, som man leaser, eller på anden måde får bidt op i nogle stykker her. Ikke? Næst sidste ting, men den sidste ting i forhold til den her idéboks med spørgsmål, den handler om det, jeg kalder for tidslinjen. Og det handler jo lidt om, vi er her i dag, hvornår skal kunden købe, hvornår skal de træffe beslutninger, eller dele beslutninger. Ikke? Og det handler jo lidt om, igen, at lade være med at gøre det farligt, men rent faktisk gøre det til noget, der hedder, at det er faktisk okay at efterlyse, hvornår skal I træffe beslutninger? Er der delbeslutninger? Er der en implementeringsdato? Det har du tit snakket om det her, Lian, med at prøve at regne baglæns. Ja, hvornår skal det køre, og hvornår skal vi så have installeret, og hvornår skal vi køre? Ja. Hvis vi starter dialogen i løbet af, nu siger jeg, efter sommerferien, de begynder allerede at sige, i det nye år, der skal vi altså op og køre. Jamen, det kan være alt fra januar til maj måned. Ja. Men at vi får spurgt ind til de her ting, og igen, det handler for det første om at finde ud af, om der er nogle datoer, der gør, at du kan skubbe til den her debat. Den anden handler jo også lidt om at prøve, og specielt hvis man snakker ROI, gevinst, kan man sige, kapitalisering, altså hente nogle ting, at så regne baglæns og sige, at hvis du skal begynde at hente de her gevinster, så skal vi altså træffe en beslutning senest til oktober. Og du kan sige, at når du så får lavet den der baglænsberegning, så har du også en plausibel grund til at komme hos kunden, lave nogle undersøgelser, foretage nogle interviews, eller hvad det er, opmåling. Når du er der, så er konkurrenten der ikke. Højst sandsynligt. Så det, at du først er gået i gang med at jogge rundt på hans matrikel, kunne sagtens medføre, at konkurrenten aldrig får lov at komme, fordi nu er du jo i gang. Godt med undersøgelser, vi har ikke skrevet på noget endnu,
men hvorfor skulle jeg lade dig lave undersøgelser og tage min personales tid, for så skifte til en anden, der var 5% billigere? Mm. Så der er også noget salgspsykologisk i det. Ja. Jeg kigger på den tidslinje. Og meget på, hvad vi snakkede om faktisk i, nu tror jeg, nu kan jeg huske, om det var den forrige video eller den forrige igen, men det her med at hvis du har dialogen, de skal først træffe beslutningen, fordi de skal lukke den der kick-off den 27. december, så kan man jo også bedre tillade sig at presse på og så sige, du sagde det der, vi skal altså til at finde en dato, ja, fordi min kalender bliver hurtigt fyldt med nye arrangementer. Ikke? Og der må sige, nævn det, husk lige den der med dato, er der en specifik dato, implementering, afholdelse og sådan nogle ting, så kan det hjælpe dig. Så husk også at spørge ind til, hvis det i hvert fald er mere tekniske ting, er der nogle deldatoer, nogle underleverancer, underbeslutninger, delbeslutninger i forhold til, skal de have testet det af? Skal der være nogen i økonomi, der skal have vinket af? Er der nogen i teknik, der skal have vinket af? Igen, det kan være en stor kabale, og husk bare lidt, jeg tror faktisk, jeg har læst det ikke så lang tid siden, at i de typiske beslutningsprocesser, så er det altså ikke ualmindeligt, at ved større projekter, så er der mellem 10 og op til 20 personer, der kan være ind over det her. Har du mappet alle dem her og fundet ud af, hvem der træffer for underbeslutninger eller delbeslutninger? Ikke? Sidste ting, jeg lige vil nævne i forhold til det med tidslinjen, det handler jo også lidt om man rent faktisk tør spørge ind til, at hvis nu ikke den bliver implementeret inden den her deadline, har det så nogle konsekvenser? Bliver det dyrere? Hvis du nu er en virksomhed, hvor du rent faktisk, nu siger vi, at jeg har selv været i IT-branchen mange år, vi sælger faktisk en løsning, der er baseret på nogle licenser fra en anden virksomhed, det kan vi kun garantere til og med 31.12, jamen så hjælper det jo ikke noget, altså du skal vel bruge det proaktivt, og det ved jeg godt, det kan blive opfattet lidt som en trussel, men det er jo lige så meget at sige. Det er jo også den måde, man siger det på. Yes. Det er jo at sige, nej, fanden, de priser, vi taler om, gælder faktisk i år. Til næste år plejer vi jo, per første i første og genforhandle, og det bliver jo sjældent billigere. Det er bare for at sige, at hvis du beslutter dig i år, så gælder prisen. Kom ind næste år, så vil der nok være en moderat stigning. Ja. Og det er ikke noget, jeg siger for at få dig til at skrive noget, det er bare, så du lige er informeret. Yes. Altså, noget med at ikke engang pakke det ind, bare sige det som en information, uden at undskylde, at man nævner det. Ja. Og hvis der er nogle eksterne, så kan man jo altid pakke det ind. Jamen, jeg ved jo ikke, hvordan Microsoft har tænkt sig at prissætte det her, så du skal bare vide, jeg kan garantere en prisen frem til 31.12. Ikke? Så nåede til den sidste, og der har jeg jo sådan en overskrift, der hedder, det her med action speaks louder than words, altså det her med, vi er nødt til at holde bolden rullende. Ikke? Og der kan man sige, det er måske lige så meget en selv, man skal stille spørgsmål over og sige, hvad kan jeg gøre for at holde den her bold rullende? Hvad er den næste helt konkrete action? Når jeg træner og sælger, så skal vi også snakke med en lærer. Hvad er den helt præcis næste handling, du skriver på din bog i morgen, din agenda, ikke? Så kunne man også prøve sådan ved, måske rent faktisk, alt efter dialog med kunden, og så sige læreren, hvad skal der helt konkret til, for at du siger ja til mig? Mm. Det er det, jeg kalder nødbremsen, ikke? Når du nåede dertil, hvor du tænker, jeg kan slet, altså, jeg har ikke nogen idé, og jeg kan ikke vide, hvor han er, så sige, hvad skal der til, for du vil købe? Ja. Og det igen, det tror jeg er mere udbredt, når vi sælger dimser til et par tusind kroner, end at sælge store løsninger. Men man kan jo moderere det og sige, nu har vi talt om den her store ombygning, vi har lavet. Vi har talt om, at det ligger i omegnen 1,5 million kroner. Hvad skal der til, for du sætter det i gang? Altså, hvad er det for nogle parametre i din virksomhed og din tankegang, der gør, at du siger, at det her er sgu en god idé? Og så svarer kunden, og så siger man, og så tænker jeg bare, det var sjovt at høre, hvad kunne få dig til at vælge mig? Altså, det giver jo... Det er jo lidt derhen af, ikke? Det giver jo stadigvæk et billede af, dels hvad kundens vurderingskriterier er, men også hvor købsparat han er. Mm. Hvis jeg siger, jeg ved ikke, vi har bare snakket om det, det kunne bare være meget rart lige at altså finde ud af, hvor prislejet var, okay, så er han ikke købsparat endnu. Mm. Og hvis han siger, jeg kan heller ikke lige svare på, hvorfor jeg skulle vælge dig, så kan det være, okay, jeg har ikke gjort noget godt indtryk, så jeg arbejder på det, eller han er ikke købsparat, så han er ikke klar til at vurdere leverandør rigtigt, han skulle egentlig bare høre. Ja. Det er jo ikke altid, han giver i hvert fald ikke noget, der gør, at krogen kan sætte sig. Han prøver sådan lidt at være lidt udenvigende i det. Den gode nyhed er, at de fleste situationer, der svarer kunderne faktisk. Ja, altså jeg oplever, at 9 ud af 10 kommer med et svar. Ja. Jeg tænker, når de så ikke kommer med et svar, så er det jo fordi, at vi måske som sælger, tror kunden er længere end han selv. Ja. Ja. Andre tech-spørgsmål, det er sådan meget den interne dialog. Det kan jo være med dig selv, det kan jo også være med din salgschef eller en kollega. Det er jo sådan noget med, okay, læreren, hvad kan vi gøre i dag for at få rykket? Altså nu forudsætter vi, at det er nogle ordertyper, vi kan lukke. Mm. Hvad kan vi gøre i dag, der gør, at vi får lukket den i morgen? Ja. Altså få lavet nogle debatter eller noget sparring. Der er vi jo lidt tilbage ved vores forrige video med det der med, hvordan lukker jeg ordre? Er der noget, vi kan lokke af et dårligt ord? Men er der noget, vi kan lokke med? Kan vi sige til ham, at vi har 3 på lager? Kan vi sige til ham, at prisen holder en uge ud?
kan vi sige til ham, at jeg har engang sendt en mail til, eller faktisk flere gange, til en kunde, der kan beslutte sig og sagde, kære kunde, tak for mødet for 3 måneder siden. Jeg har kalkuleret, at du nu har tabt 27.512 kroner ifølge de tal, du gav mig. Du siger bare til, hvor mange penge du har, inden vi begynder at skulle implementere. Og der er jo aldrig nogen, der bliver sur over det. Du har en god dialog, og så skriver folk, ja, det er godt forsøgt. Brugt glimt i øjet der. Ja, men bestyrelsen har lukket ned. Vi skal tage dialogen i det nye år. Og så kan jeg godt få at skrive ud, fint, jamen så er vi også rundt i 80.000, så er du nok endnu mere købemoden. Ha, ha, smiley. Altså, hvis vi har dialogen, ja. Det gør man nok ikke i udbudssituationer, hvis vi skal lave Storebæltsbro nummer 2. Men hvis vi har dialogen med kunden, det er også noget, der får dem til at trigge, fordi det kan godt være, at de griner og synes, vi er lidt flabede. Men hvis tallet er rigtigt, og det er det jo, for det er jo kunden, der gider tallet, som vi så arbejder videre med at ekstrapolere på, ikke det der? Interpolere, ekstrapolere, et eller andet. Ekstrapolere. Ja. Fine ord, vi bruger i dag. Så kan han jo ikke sige, at det er faktuelt forkert, for han har selv leveret de data. Ja. Jeg taber 12.000 om måneden. Jamen tillykke, så har du så tabt 36.000 nu. Hvor længe skal det fortsætte? Ja. Det er ikke fragt. Det kan godt siges på en pæn måde. Ja. Og det skal selvfølgelig gøres over for dem, hvor man har den der kemi, hvor det, det virker godt. Ikke? Endnu lige et spørgsmål, eller et par stykker mere faktisk, der med også lidt prøve at sige, hvis man nu sad sådan der, hvad for 3 ting skal gøre, at den her kunde siger ja? Og det er bare lige at lade syretester, og den der, lad os nu lige finde, vi mangler altså noget, vi er næsten på lige, kan vi høre det. Han var ikke sådan helt, det kan blive enten jer, det kan også blive en anden. Ja. Hvad for 3 ting skal vi have gjort til, at kunderne siger ja? Den anden ting, man også lige bruger den der øvelse med 3 årsager, det var, hvad gør, at de siger nej til os land? Hvad er det for 3 ting, de vælger os frem på? Altså pris, er det leverancesikkerhed, er vi store nok? Ja. Har vi prøvet de der kunder før? Kan vi gøre dem trygge? Kan vi give dem nogle garantier, ikke? Og så kan man sige, de 3 skal du helst kunne vende om til at rent faktisk finde 3 grunde til at sige, så skal vi jo også finde 3 ting, der gør, at vi gør dem trygge i de her ting. Ikke? Ja. Aller sidste ting, den handler jo om den her med, at indvendingerne, dem skal man jo se som et købsignal for kunderne, efter min mening. Og det er jo lidt den her med, at når man begynder at være der, man kan mærke det, så skal man jo også have det, synes jeg, mod til, selvfølgelig på en pæn måde, at sige den der med, okay, kære kunde, hvis jeg nu løser den her indvending for dig, har vi så en ordre. Mm. Og det er lidt det her med, på et tidspunkt, altså, hvornår skal vi blive ved med at grunde med den der varme grød? Ja, vi skal spørge til ordre. Ja. Jeg havde engang en kunde, der siger til mig, vi snakkede, og jeg havde et det, jeg engang kaldte tilbud, nu kalder forslag, med til ham, og vi gennemgik det, og så kigger han på det, og bladrer i det, så siger han, ja, noget til sidste side, 2/3 nede på siden, hvor der står et eller andet sindssygt tal, og så siger han, ja, det er jo mange penge, siger han så til mig. Og så tænker jeg bare, nu holder du kæft. Og så holdt jeg kæft. Og så kigger han lidt videre, så kigger han op på mig. Men jeg tjener jo mere, end jeg betaler, kan jeg se. Så sagde jeg bare, ja. Yeah. Så kigger han på mig, så siger han, ja, men vi må ellers komme i gang. Og der tænker jeg, sad og tænkte, what? Fordi i gamle dage, da jeg var yngre, der er nok sagt, når han sagde, det er mange penge, hvad havde jeg så sagt? Rabat, eller ja, så enten de sagt, forsvaret? Jeg må lige ringe til en ven, kan vi få 10% rabat? Eller, ja, men nu skal du høre her. Bla. Nogle gange skal man bare lukke munden, fordi det vi kalder en indvending, er jo ikke altid en indvending, det er jo netop et købsignal. Der er, hvis de siger, jeg ikke handler med dig, du er for grim. Okay, fair nok. Men hvis de siger, jamen jeg synes, det er mange penge, det er meget sjældent en indvending, det er bare en konstatering, og den skal ikke altid behandles, fordi de skal dog selv tænke videre. Mm. Jeg tror, når vi begynder at behandle indvendingerne, så lyder det som dårlige forklaringer, snarere end rationel dialog. Ja. Jeg vil runde af med at komme med et følgende forslag til dig. Nu vil du jo her, et eller andet sted her på skærmen, kunne se et link til den her guide, så du kan downloade den. Jeg har en klar opfordring til dig. Tag nu en sælgerkollega, en gang imellem, hvor du har en time eller 2 år, specielt hvis du står foran og skal ud til en kunde, så prøv lige at løbe de her spørgsmål igennem. Nej, lige sådan lidt, hvad skal jeg sige der, lærerne? Altså, hvad gør vi her? Der synes jeg, vi er lidt tynde. Det er noget træning, noget spejl. Brug det her til noget konkret træning. Du vil opleve, at der er nogle steder, hvor du skal finde noget materiale, lave noget materiale, sådan nogle ting. Men når du har lavet det en gang, så til den næste kunde, der er du jo kørt med de her ting. Og så opfind ellers også, hvis du synes, der mangler nogle spørgsmål, så find selv de her spørgsmål her. Ja. Yes. Jeg tror egentlig, det var det fra vores leder. Masser af spørgsmål og stille. Øv dig i den, og så er jeg sikker på, at du kan lukke nogle flere ordre. Helt sikkert. Yes. Tak, fordi du kiggede med. Vi ses næste søndag kl. 19. Hej.